Velkommen til en præsentation af vores sms-baserede ambassadørkoncept. Præsentationen her viser princippet i konceptet, der helt basalt handler om at få eksisterende kunder til at anbefale din butik til nye potentielle kunder. En anbefaling er den bedste markedsføring, man kan få. Rigtig mange virksomheder har glade og tilfredse kunder, der gerne vil anbefale, men de får det sjældent gjort. Med systemet her, der sørger vi for at skabe nogle incitamenter, så kunderne let kan anbefale og rent faktisk få det gjort. Præsentationen tager udgangspunkt i det oplæg, vi har lavet for jer i Opto-gruppen. Og når du ser præsentationen, så husk, at den kan tilpasses dine ønsker og dine behov. Som en gang. Vi anvender altså sms, og det gør vi frem for Facebook eller e-mail via nyhedsbreve, fordi det er langt mere personligt end en e-mail eller via Facebook. Og så fordi, at åbningsraten på en sms den er 100%, mens vi ved nyhedsbrevet sjældent når over en åbningsrate på 35%. Men helt basalt ønsker vi at få dig til at sende en e-mail ud til dine eksisterende kunder, som ud fra den e-mail vil sende en sms videre til sine venner, og i den sms anbefale dig som optiker. Når man ser på backend-systemet her, er det egentlig noget, der tilsvarer det Outlook-system eller e-mail-system, som du normalt arbejder i. Derfra vil du kunne sende en e-mail, og vi gør det fra systemet her, for at systemet kan generere en unik kode og en URL-adresse, altså en e-mail eller en webadresse, ind i den mail, der bliver sendt afsted. Det vil sige, at du taster dit navn og din e-mail ind, og så taster du modtagernes navn og e-mail ind i det her system, og så har vi foruddefineret en tekst, som egentlig er inspiration. Du kan rette i den, men vi har selvfølgelig lavet en vinkel, som vi mener vil være oplagt til de eksisterende kunder. Fra systemet trykker man blot send, og så ryger den ud til de modtagere, som du har defineret i din liste. Måske virker det lidt uoverskueligt at skulle taste en masse e-mailadresser ind og sende ud til nogle eksisterende kunder, men det er her indsatsen skal gøres fra din side. Derefter så skal systemet gerne gøre, at det ruller, og kontakten til de nye kunder den bliver skabt fra de eksisterende kunder. Kunden modtager altså en e-mail med en hjemmesideadresse og en unik kode, klikker på hjemmesideadressen og kommer ind på en hjemmeside, som ser ud som det, vi har her. Der kan indtastes en kode på forsiden, og det er egentlig det eneste. Derover skal der blot trykkes næste. Vi ønsker at gøre det utrolig nemt for både kunderne og de potentielle kunder, så derfor er der kun 3 eller 4 steps, man skal igennem, så det virker overskueligt at lave den her anbefaling. Toppen på hjemmesiden vil blive individualiseret, så det bliver med dit udtryk, dit billede, dit logo osv., når vi nu henvender os fra din butik. Derfor er det altså din kampagne og det personlige forhold, modtageren får til den her kampagne. Når man kommer videre på den næste side, beder vi kunden om at svare på 5 spørgsmål, som de er ved at svare på, kan give dig et indtryk af, hvordan de er tilfredse med samarbejdet, og vi altså kan gøre det endnu bedre for den kunde fremadrettet. Når kunden har svaret på spørgsmålene, klikker man igen på næste, og kommer så på en side, hvor der i bund og grund blot bliver takket for hjælpen, og man får at vide, at man er med i en konkurrence, og at man kan gå i butikken og hente gavekort. På den 4. og sidste side tilbyder vi kunden som en ekstra mulighed, at de kan tilbyde at videregive et gavekort af 300 kroner til 5 af sine venner. Fra siden her kan du let og gratis udsende sms'er med en unik kode, som vil udløse gavekort med et års gyldighed. Det vil sige, at kunden skal indtaste sit eget navn og sit eget telefonnummer. Derefter indtaster man 5 modtageres navne og deres telefonnummer. Det betyder så, at når man trykker send, så ryger der en sms-besked afsted til modtagerens telefon. Det vil sige, at der kommer til at stå hej, og så fletter den med navnet, der står oppe i modtageren. Fordi jeg i en årrække har været kunde hos Farsted Optik, har jeg fået mulighed for at videregive 5 gavekort af 300 kroner. Et af dem skal du have. Den formulering, der er hernede, kan kunden ikke selv gå ind og rette i. Det er altså os, der bestemmer den her tekst, og der kan du fra din butik bestemme, hvordan den sms-besked den skal lyde. Det giver selvfølgelig et meget personligt aftryk på den her sms, som går fra den eksisterende kunde til den potentielle kunde. Modtageren af sms'en vil formentlig sidde med en fornemmelse af, at man er blevet specielt udvalgt af en af sine venner til at modtage den her sms. Vennen, altså den eksisterende kunde, har jo kun et begrænset antal gavekort, der kan deles ud. Så når jeg nu har fået tildelt et af de her gavekort, så føler jeg mig næsten også forpligtet til at gå ned og indløse den. Jeg håber, at præsentationen har givet inspiration til, hvordan du kan trække flere kunder i din butik.
Når du vurderer, om du vil tilbyde dine kunders venner et gavekort, en flaske vin eller noget helt tredje, så husk, at det skal være attraktivt nok til at kunne trække kunder ind i butikken. Men samtidig skal værdien heller ikke være højere end det, du er villig til at betale for at få en god og positiv dialog med en potentiel kunde. Det er ikke alle besøgende, der vil blive til kunder lige med det samme. Indsatsen her, den handler om at skabe et positivt tilhørsforhold til din butik, så den dag behovet opstår, så vender kunden forhåbentlig tilbage. Husk, at den besøgende vil komme ind i butikken med en varm anbefaling fra en ven, og samtidig kommer personen for at hente noget gratis eller et tilbud, som personen føler sig specielt udvalgt til. Det giver dig alle muligheder for at få en positiv dialog og vise det høje niveau af service, som jeg har forstået er en af de store forcer i Optogruppen. Derfor synes jeg også, at den her kampagneform er helt oplagt for jer. Har du spørgsmål til, hvordan du kan bruge systemet og hvilke ting, der kan tilpasses efter dine konkrete ønsker, så kontakt os. Vi står klar til at spare med dig om, hvordan du får mest ud af kampagnen i din butik.